Det er nu blevet en søndag, den 9. juni 2019, og jeg har 22 helt klar her for Skærbæk Motorklub fra lørdag den 8. juni. Jeg er blevet enig med mig selv om, at jeg må hellere få lavet den her første afdeling i dag, i det Bente og jeg, vi skal ud og filme 5 gange i den uge, vi er på vej ind i. Jeg skal alene afsted i morgen til Urbanen, og så går det slag i slag resten af ugen. Så det er et spørgsmål om, hvornår jeg får tid til at lave de her 2 film for Skærbæk. Men her er den første. Og det var jo en fantastisk fin oplevelse at komme herned og opleve de her utrolige 85 cc-kører. Og så starter første heat her. Og der har vi i blå Sebastian Mejland. Vi har i hvid Bastian Petersen og i gul Emil Eis. Og jeg skal lige skynde mig at sige, jeg fortryder virkelig, at vi placerede os her, hvor vi står i øjeblikket. Og årsagen er ganske enkelt den, at der mister vi alt for stort et stykke af langsiden herover på den vestlige side af banen. Og det var i hvert fald et enormt handicap, men der var også det problem knyttet til det, at vi skulle lige finde ud af, hvordan og hvorledes vi skulle stå, fordi vi havde en lille frygt for, at det modsatte side, altså i den østlige del af banen, der kunne det måske begynde at støve på et tidspunkt. Og da vi havde en vestenvind, var det forklaring på, at vi stillede os i den vestlige side af banen. Men det har jeg altså bitter fortrudt, og det bliver det lavet om på fra cirka heat nummer 10. Men det blev her en fin sejr til Bastian Petersen i hvid. Heat nummer 2. Rød Birk Olsen, blå Sebastian Basso, hvid Kasper Nielsen og gul Vilas Christiansen. Og der er det i rød Birk Olsen, der har lagt sig i front. Og han ser jo virkelig ud til at have styr over heatet. Og ja, hvad kan de andre 3 kollegaer i heatet så gøre? Ja, de kan jo bare forsøge på at se, om de kan snuppe ham. Men jeg har min tvivl, fordi jeg må bestemt sige til Birk Olsens fortjeneste, han ser ud til at have magt over heatet, og han udstråler jo en fantastisk ildhu. Så der er ikke nogen tvivl om, det bliver ikke den nemmeste sag at overhale ham. Men ja, hvad er der så at sige til det? Ikke så meget, udover at det bliver en fin førsteplads til Birk Olsen, og andenplads Kasper Nielsen, tredjeplads Sebastian Basso og gul Vilas Christiansen på tredjepladsen. Så hopper vi her til heat nummer 3. Og der har vi i rød Andreas Olsen. Vi har i blå Niklas Aagaard, hvid Patrick Jørgensen og gul Rasmus Funk Larsen. Og der er det blå Niklas Aagaard, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Patrick Jørgensen. Det vil sige, det gør han ikke endnu. Men her overhalede han faktisk Andreas Olsen og bragte derved op på anden pladsen, og så skubbede han Andreas Olsen ned på tredje pladsen, mens gul Rasmus Funk Larsen ligger på fjerde pladsen. Men det er Niklas Aagaard i blå, der har første pladsen. Han kommer strygende her, og han har jo kørt efterhånden nogle år. Vi kan da mindes ham, at vi har mødt ham med jævne mellemrum ude på banerne, og hans kørsel har bestemt ikke ændret sig negativt, tværtimod. Første plads Andreas Aagaard, anden plads Patrick Jørgensen, tredje plads Andreas Olsen og gul Rasmus Funk Larsen på fjerde pladsen. Heat nummer 4,
Rød Victor Sundbøl. Blå Jesper Knudsen. Hvid Tristan Bastrup Bostrup. Og hvid Patrick Christiansen. Og der er det den lokale Jesper Knudsen i blå, der har indtaget førstepladsen. Andenpladsen, det er gul Patrick Christiansen. Tredjeplads, rød Victor Sundbøl. Og hvid Tristan Bostrup på fjerdepladsen. Men Jesper Knudsen, han er mildt sagt urørlig. Og jeg har bestemt mine tvivl, om det er muligt at indhente ham. Han sidder jo på den 85, som om han ikke har bestilt andet hele sit liv. Og det har han jo nu nok, men jeg må sige, at han er i god kontakt med maskinen. Og det er klart, det er jo en enorm stor fordel. Og det bliver en sikker hilsejr til Jesper Knudsen, anden plads Patrick Christiansen, tredje plads Victor Sundbøl og fjerde plads Tristan Bostrup. Heat nummer 5. Rød, Patrick Christiansen. Blå, Birk Olsen. Gul, Patrick Jørgensen. Hvad sker det med Patrick Jørgensen, at han udgår af heatet? Bente har ikke skrevet noget på heat-beskrivelsen. Og jeg kunne forestille mig, at det kan være en teknisk defekt. Men det er i rød, Patrick Christiansen. Ja, det vil sige, det var det så ikke, for faktisk var det jo gul Patrick Jørgensen, der lå på førstepladsen. Så sker der et eller andet teknisk med hans maskine, og derved altså må han sikkert med stor beklagelse overlade førstepladsen til rød Patrick Christiansen, og så ligger i hvid Birk Olsen på andenpladsen, mens Patrick Jørgensen desværre bliver frataget muligheden for at score flere point i heat nummer 5. Heat nummer 6. Rød Jesper Knudsen, blå Andreas Olsen, hvid Sebastian Mejland og gul Kasper Nielsen. Og der er det igen i rød Jesper Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid. Det vil sige ikke nu, Andreas Olsen ligger her på andenpladsen. Men så sker der det, at Andreas Olsen han drifter et lille stykke ud i banen. Og det udnytter Sebastian Mejland til at bringe sig op på andenpladsen, hvorved han så skubber Andreas Olsen ned på tredjepladsen. Og Kasper Nielsen i gul, han overhaler også Andreas Olsen. Og på den måde er stillingen i heat nummer 6, 1 Jesper Knudsen, 2 Sebastian Mejland, 3 Kasper Nielsen og fjerdeplads i blå Andreas Olsen. Og det bliver den stilling, der er gældende, når kørende de kører over målstregen. Heat nummer 7. Der har vi i rød Niklas Aagaard. Vi har i blå Victor Sundbøl, hvid Sebastian Mejland og gul Bastian Petersen. Og der er det gul Bastian Petersen, der med stor autoritet har indtaget førstepladsen. Og han udstråler en god sikkerhed og stor ildlo, og der er ikke nogen tvivl om, at han bliver bestemt svær at fjerne fra denne førsteplads. På andenpladsen, den ligger i rød Niklas Aagaard. Og så ligger i blå Victor Sundbøl på tredjepladsen, og hvid Sebastian Mejland ligger på fjerdepladsen. Det her er et af de heats, hvor jeg har alvorlige problemer, fordi der er en væsentlig hastighedsforskel imellem den forreste kører og den bagerste kører, og det gør, at feltet det bliver utrolig langt. Og så står jeg der og skal ligesom vejlede mig selv, skal jeg holde mit kamera på den forreste del eller på den bagerste del af feltet. Og det er lidt svært, men sådan er det jo nu. Men det blev en sikker heatsejr til gul Bastian Petersen i heat nummer 7. Heat nummer 8. Rød Emil Eis. Blå Vilas Christiansen. Hvid Rasmus Funk Larsen. Og gul Tristan Bostrup eller Bastrup. Og jeg har lige kigget i heatskemaet, det er altså Bostrup, undskyld, at jeg kom til at sige forkert. Og så kom der midt i det hele en heftig regnbyge, og det er bestemt noget, som mit kamera det ikke holder af. Jeg har godt nok et dækken, jeg har over den, men det er altså ikke sjovt, når der kommer sådan en voldsom og heftig regnbyge sådan her. Og heller ikke for kørende, fordi de har bestemt også store problemer med at orientere sig. Det kunne man blandt andet se her med blå Vilas Christiansen, der
lagde sig ned, uden at der skete noget alvorligt. Men det blev en sikker hitsejr til Rød Emil Eis, anden plads Rasmus Funk Larsen, tredje plads Christian Bostrup og blå Villas Christiansen på fjerdepladsen. Heat nummer 9. Rød Kasper Nielsen, blå Christian Bostrup og gul Niklas Aagaard. Og der er det gul Niklas Aagaard, der har indtaget førstepladsen, og rød Kasper Nielsen på andenpladsen, og tredjeplads Christian Bostrup på tredjepladsen. Nej, støv og vand, det er bestemt ikke godt for sådan et digitalt videokamera. I 2017, der mistede vi et kamera i Holsted på grund af støv. Og det kan man altså også gøre på grund af fugt. Og de er jo utrolig ømfindelige, de der højteknologiske kameraer. Men sådan er det. Det blev en flot hissejr her, som Niklas Aagaard i heat nummer 9. Anden plads, Kasper Nielsen. Tredje plads, Christian Bostrup. Heat nummer 10. Rød Rasmus Funk Larsen. Blå Birk Olsen. Hvid Viktor Sundbøl. Og gul Sebastian Mejland. Og der er det blå Birk Olsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i rød Rasmus Funk Larsen på andenpladsen. Og gul Sebastian Mejland ligger på tredjepladsen. Og hvid Viktor Sundbøl på fjerdepladsen. Og jeg skal lige skynde mig at sige, at hvis der sker nogle forskydninger i det, jeg siger, i forhold til det faktiske med hensyn til de enkelte køres placering på banen, så hænger det sammen med, at jeg sidder og læser op af et håndskrevet manuskript, som Bente har lavet. Og jeg er også nødt til at fortælle, at hvis ikke jeg havde både vores datter Martine og som min fantastiske kone og partner Bente, så kunne det her med de her film simpelthen bare ikke lade sig gøre. Så det er altså virkelig sådan, så I skal huske, at når I tænker på mig, Torkel, så skal I huske også at tænke på Martine og Bente, for de er lige så stor en del af det her, som jeg er. Men det blev her i heat nummer 10 en sikker hitsejr til blå Birk Olsen, anden plads Rasmus Funk Larsen, tredje plads Sebastian Mejland og hvid Viktor Sundbøl. Heat nummer 11. Rød Villas Christiansen, blå Patrick Jørgensen, hvid Bastian Petersen og gul Jesper Knudsen. Og jeg behøver vel næppe fortælle det, men det er jo igen Jesper Knudsen, der er i Europa førstepladsen. Og ja, han er jo noget af en hård nød at knække, for der skal bestemt en meget stor nødknækker til, for at knække den stabilitet, han udstråler, for så vidt angår det at lægge sig på en førsteplads. Og så ligger hvid Bastian Petersen på en anden plads, og blå Patrick Jørgensen på en tredjeplads, og blå Villas Christiansen på en fjerdeplads. Men Jesper Knudsen, han er ganske uovervindelig. Men, der er dog alligevel tale om, at der er nogen, der forsøger på at stjæle den førsteplads fra ham. Men det bliver altså ikke heat nummer 11. Heat nummer 12. Rød Patrick Christiansen, blå Emil Eis, hvid Andreas Olsen og gul Sebastian Basso. Og der er det hvid Andreas Olsen, der har indtaget førstepladsen. Og jeg har efterhånden kendt Andreas Olsen i 3 år. Og han er en lille fantastisk gut. Jeg synes, det er helt utroligt, at han ikke bare kan køre den der 85'er, men også at han kan gøre det med den der ildhu, som han udstråler. Det er helt fantastisk. Og så har vi her på anden pladsen blå Emil Eis, tredje plads Patrick Christiansen i rød, og gul Sebastian Basso på fjerdepladsen. I morgen, hvor det er den 10. juni 2019, der er det faktisk 3 år siden, Bente og jeg, vi begyndte at lave film. Og vi har regnet ud, at vi har lavet i de 3 år, der har vi lavet over 500 Speedway-film. Så vi har bestemt ikke ligget på den lade side. Så skifter vi her til heat nummer 13, men der har vi også skiftet position. Og det er jeg overordentligt godt tilfreds med. Og her har vi heat nummer 13, hvid Jesper Knudsen på førstepladsen, og blå Rasmus Funk Larsen på andenpladsen, og rød Sebastian Basso på tredjepladsen. Og I kan godt se, her har jeg væsentligt større overblik over hele banen, fordi der mistede jeg kun kørendes placering i det kort øjeblik, de placerer mig her. Men ellers så har jeg hele banen i frit udsyn, og det er enormt vigtigt, når man skal kommentere sådan en film. Men Jesper Knudsen, han er, som jeg sagde før, ganske uovervindelig,
og han ligger her på en sikker førsteplads, og så ligger Rasmus Funk Larsen på Brugs i blå på andenpladsen, og Ryd Sebastian Basso på tredjepladsen. Og det blev en sikker hissejr her, siger Jesper Knudsen. Og så springer vi her til heat nummer 14. Rød Sebastian Mejland, blå Patrick Christiansen, hvid Milas Christiansen og gul Niklas Aagaard. Jeg kan huske en af de første gange, jeg kommenterede de her 85cc masser. Der kaldte jeg den en tohjulet motorsav. Og grunden til, at jeg gjorde det, det er fordi, at de der motorer, der sidder på sådan en 85cc speedway-maskine, den minder til forveksling om de motorer, der sidder på en kædesav, som man bruger til at skære brand med. Og lyden minder i høj grad om hinanden. Det var derfor, jeg døbte den en tohjulet kædesav. Men selvfølgelig kan man jo ikke skære brand med sådan en 85'er. Det tror jeg ikke, man vil stille godt fra i hvert fald. Men det er stadigvæk heat nummer 14, og Niklas Aagaard på førstepladsen, og Sebastian Mejland i rød på andenpladsen, og hvid Milas Christiansen på tredjepladsen, og blå Patrick Christiansen på fjerdepladsen. Og så lige sluttede heat nummer 14. Og så har vi her heat nummer 15. Der har vi i rød Christian Bostrup. Vi har i blå Bastian Petersen, hvid Andreas Olsen og gul Birk Olsen. Og der er det blå Bastian Petersen, der med stor autoritet har indtaget førstepladsen, og han udstråler virkelig ildhu og kraft, og der er ikke nogen tvivl om, han har bestemt sig for, at den førsteplads, den skal være hans. Og han drøner bare afsted, som om han ikke har lavet andet hele sit liv. Og det er jo fantastisk at se. Og så ligger i øjeblikket på andenpladsen Birk Olsen i gul, på tredjepladsen rød Christian Bostrup, og på fjerdepladsen i hvid Andreas Olsen. Og nu kører de så ud på sidste omgang, og det er stadigvæk den samme stilling, der er gældende. Blå Bastian Petersen, han ligger til en sikker heatsejr. Birk Olsen nummer 2, Christian Bostrup nummer 3 og Andreas Olsen nummer 4. Og det er jo den stilling, der var gældende. Heat nummer 16. Rød Patrick Jørgensen, blå Kasper Nielsen, hvid Emil Leis og gul Victor Sundbøl. Og der er det i øjeblikket hvid Emil Leis, der ligger på førstepladsen, men han bliver overhalet her af gul Victor Sundbøl. Og derved skubber Victor Sundbøl Emil Leis ned på andenpladsen. Og så ligger i rød Patrick Jørgensen på tredjepladsen. Men han ligger også an til en overhaling, er jeg næsten sikker på. Det vil han i hvert fald forsøge. Og det er faktisk det, han er ved at forberede. Og det blev en førsteplads til Victor Sundbøl, andenplads hvid Emil Leis, og tredjeplads Patrick Jørgensen, og fjerdeplads Kasper Nielsen. Og så har vi her heat nummer 17. Blå Milas Christiansen, hvid Victor Sundbøl og gul Andreas Olsen. Og der sker det, at hvid Victor Sundbøl, han udgår af heatet. Jeg har ikke nogen forklaring på, hvad der er årsagen, men det kunne være en teknisk defekt. Og så ligger i blå Milas Christiansen på førstepladsen, og gul Andreas Olsen på andenpladsen. Og så kører de ud på sidste omgang, og det er stadigvæk den samme stilling. Milas Christiansen på førstepladsen, og Andreas Olsen på andenpladsen. Og det blev her en sikker heatsejr til Milas Christiansen. Og så har vi heat nummer 18. Rød Patrick Jørgensen, blå Sebastian Mejland, hvid Sebastian Basso og gul Christian Bostrup.
Og det er stadigvæk i rød Patrick Jørgensen, der ligger på førstepladsen. Og så ligger blå Sebastian Mejland på andenpladsen. Og gul Christian Bostrup på tredjepladsen. Og hvid Sebastian Basso i hvid på fjerdepladsen. Så kører de ud på sidste omgang, og det er stadigvæk en næsten sikker hitsejr til Patrick Jørgensen i rød, anden plads blå Sebastian Mejland, tredje plads gul Christian Bostrup og fjerde plads hvid Sebastian Basso. Og det var den stilling, der var gældende her, hvor kørende kørte over målstregen. Heat nummer 19. Der har vi i rød Bastian Petersen. Vi har i blå Rasmus Funk Larsen, i hvid Patrick Christiansen og i gul Kasper Nielsen. Og der er det igen i rød Bastian Petersen, der med stor autoritet har indtaget førstepladsen. Og så ligger i øjeblikket blå Rasmus Funk Larsen på andenpladsen. Mens gul Kasper Nielsen ligger på tredjepladsen, og hvid Patrick Christiansen på fjerdepladsen. Men Bastian Petersen, han har en fortrindelig førsteplads her, og så sker der et eller andet med Rasmus Funk Larsens maskine, som gør, at Kasper Nielsen bliver sendt til at overhale ham. Og så fik Kasper Nielsen andenpladsen, og Rasmus Funk Larsen tredjepladsen, og Patrick Christiansen fjerdepladsen. Der må være sket et eller andet med Rasmus Funk Larsens maskine, siden det blev så let for Kasper Nielsen at overhale ham. Og så har vi her heat nummer 20. Rød Birk Olsen, blå Jesper Knudsen, hvid Niklas Aagaard og gul Emil Eis. Og der må man jo sige, at der er nogle af de stærke knive kommet op af skuffen. Og det er jo igen i blå Jesper Knudsen, der med det samme erobrer førstepladsen. Og så ligger i rød Birk Olsen på andenpladsen, og tredjepladsen hvid Niklas Aagaard. Ja, det er jo ikke engang Niklas Aagaard, der ligger. Han ligger faktisk på fjerdepladsen lige her. Og så ligger i gul Emil Eis på tredjepladsen. Men det er stadigvæk Jesper Knudsen på førstepladsen, og andenpladsen er det Birk Olsen. Og så ligger gul Emil Eis på tredjepladsen, og Niklas Aagaard på fjerdepladsen. Og så lykkes det faktisk Niklas Aagaard her at overhale gul Emil Eis. Og derved så kommer han på tredjepladsen og skubber så Emil Eis på fjerdepladsen. Det blev stillingen i heat nummer 20. Og så har vi her en omkørsel i heat nummer 21. Den omhandler placeringen som nummer 7, 8 eller 9. Der har vi i rød Patrick Jørgensen, i hvid Rasmus Funk Larsen og gul Kasper Nielsen. Og der er det indtil videre gul Kasper Nielsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i rød Patrick Jørgensen på andenpladsen, og Rasmus Funk Larsen på tredjepladsen. Og det er den stilling, der stadigvæk er gældende. Det er Kasper Nielsen, der ligger på førstepladsen her. Men så lykkes det faktisk Patrick Jørgensen her at lave en formidabel flot overhaling, og på den måde så bringer han sig på førstepladsen og skubber Kasper Nielsen på andenpladsen, og så kommer Rasmus Funk Larsen ind på tredjepladsen. Og så har vi her heat nummer 22. Der kører man om tredje og fjerde pladsen. Der har vi rød Niklas Aagaard. Vi har i hvid Birk Olsen. Og det er, som det kan ses, Niklas Aagaard, der er indtaget førstepladsen. Og så ligger Birk Olsen i hvid af gode grunde på andenpladsen. Og jeg skal lige skynde mig at fortælle, at jeg kunne ikke filme, at Niklas Aagaard, han efterfølgende fik en flyvetur. Og det hænger sammen med, at jeg stod desværre placeret således, så det der skilt, hvor startmasteren står ved siden af, det dækkede lige nøjagtigt for mit synsfelt. Så jeg fik ikke den flyvetur, som du fik, Niklas. Det er jo nu en skam. Det havde du faktisk fortjent. Men sådan kan det nogle gange gå.
men det er stadigvæk Niklas Aagaard på førstepladsen og Liv Birk Olsen på andenpladsen. Og når det her heat er færdigt, så overlader jeg ordet til Skærbæk Motorklub, og så vil jeg bare sige tak for i dag. Dagens nummer 3 er derved kvalificeret altså både DM, VM og EM med 12 point og en ekstra sejr i opkørslet er det fra Holsters Pilotklub, Niklas Aagaard. Og Niklas, vil du gerne se dig på punktet? Han kommer nu. Tak til klubben Spejle Frivillige Officials. Vi både give Officials og alle kørende et af bifald, vi bliver her. Og det var altså så slut på første semifinalisationsløb til DM.